Hvad er en atomkerne? En atomkerne består af en masse protoner, som vi ser plus, og en masse neutroner, som vi kan se her. Og rundt om den her kerne, der er sådan en masse elektroner, som vi kan se her. Atomkernen har også en kappe, som indeholder alle atomets negative ladninger, men kernen den indeholder så alle atomets positive ladninger. Men kernen indeholder faktisk også et antal neutroner, som ikke er ladende. Protoner og neutroner de kaldes sammen for nukleoner, og de udgør så kernestoffets ladning. Antallet af protoner i kernen de bestemmer, hvilket grundstof det er, mens antallet af neutroner bestemmer, hvilket isotopgrundstof der er tale om. Kernekraft det er den allerstærkeste kraft i hele verden. Hvilke kræfter virker en atomkerne? Det er kernekraft, der virker en atomkerne. Og det gør, at de holder atomer på plads. Men når der så bliver spaltet en neutron, der bankes ind i atomet, bliver der så skabt en kraftig mængde energi i form af varme. Og så de helt store atomkerner, de har meget let ved at gå i stykker. Så hvis du fører den her energi ind i en atomkerne ved at føre en neutron gennem den, så bliver den spaltet i 2 dele, men det frigør os altid nye neutroner. Hvad bruger vi det til? Den her energi, den kan vi bruge til at varme vand op og drive en turbine og skabe elektricitet. Men det kan også have store problemer, fordi at fusionen af urankernen skaber affaldsstoffer, som er meget radioaktive, og det så vi også på Hiroshima, at